Velkommen til Scenen af Dyn. Og i dag har vi 4 håbefulde deltagere, som håber på at vinde denne konkurrence og 500.000 kroner. Og du kan være med til at bestemme, hvem det er, der skal vinde. Ja, det var så lige det. Hej, og nu skal jeg synge en sang. Ja! 1, 2, 3, 4. Ja, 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 ja. Tralala, ja. Jeg elsker at lave hekseting. Tralala, jo. Tralala, jo. Jo, jo. Jeg elsker at lave hekseting. Hekseting. Bliv en heks nu, og gå ind på Hekse hjemmeside www.hekse.dk. Hvem hedder Poul Rasmussen, og jeg er klar til at fyre den af. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Jeg kommer fra et land. Et land, der hedder et land. Der var en lille prut, der hed Poul Rasmussen. Ding, ding. Telefonen ringer. Jeg siger hallo, det er Rasmussen. Ja, jeg kommer nu. Hej, hej. Med dig. Jeg skynder mig afsted hen til døren. Tager fat og åbner døren. Jeg siger hej, hej med dig. Tralalalalalalaj. Hej, jeg hedder Gitte og Ditte. Og jeg har en sang, som jeg selv har skrevet. Men det kommer lige fra hjertet, ikke? Og jeg vil godt synge den for jer. Fordi at jeg elsker at synge. Og det handler om det, jeg elsker allermest i den her verden. Og det er blomster. Simpelthen. Og derfor så vil jeg synge en sang om specielt skrevet til blomster. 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 Jeg elsker blomster. Fordi at blomster, det kan være røde, og det kan være blå, og det kan være gule og orange, og de kan have en stor tår. Nej, det kan de ikke, men tænk hvis det kunne. Det ville bare være så sjovt, hvis de kunne have en stor tur. Hej, jeg er dommer i den her konkurrence, også lidt hverdagsagtig. Og jeg skal så sige vinderen nu, og det er meget spændende. Jeg vil starte med 3. pladsen. Den går til Poul Rasmussen. Meget spændende. Bravo, bravo. 2. pladsen går til Mohammed. Og 1. pladsen, som skal synge endnu et nummer, går til Blomster med Gitte Lauritsen. Ja, det er mig! Ja, det er dig. Skal jeg synge næste? Kom her op på scenen, Gitte Lauritsen. Nu har vi fået Gitte Lauritsen her på scenen her, og nu skal hun synge Blomster. Hej igen! Og jeg skal synge blomster. Okay, Gitte. Jeg kan ikke huske teksten. Okay. Blomster, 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 blomster. Jeg elsker blomster, blomster, blomster. De kan både være gule, grønne, orange, røde og blå. Og så kan de have en stor tår. Nej, det kan de nu ikke. Men tænk, hvis de havde det. Det ville bare være super fedt. Hej, og det var så alt for i dag, og vinderen var Ditte. Jeg vil have nogle kroner. Ditte, ja.
Det gjorde jeg. Det fik du ikke. Hvorfor får jeg ikke til?